Sådan ser bordet ud. Vi har en wah, det nyeste køb, en lille Univibe, og så er der lidt fuzz, lidt overdrives, en lille delay pedal, lidt reverb, og så tuner, fordi det er vigtigt, at det stemmer. Alt sammen i den her lille Øva-amp, som er sat til en Plexi Marshall-agtig lyd. Og lad os så teste Univiben og se, hvordan det lyder. En selvbygget Wannabe 63 Strat kopi med forskellige dele. Og Univibe lyd, ja, sådan cirka sådan her.